Jeg er Anne Maria Udsen, og jeg er maler, og jeg udstiller i Farm Kulturhus med skulptør. Jeg hedder Vibeke Glarbo, og jeg er skulptør. Titlen I jorden i solen er inspireret af en linje i Tranströmers digt, Det åbne vindue. Her befinder billen sig på jorden og i solen på en og samme gang. Egentlig skriver han i døngen, altså i mødingen på dansk. Titlen I jorden i solen synes vi begge favner det spænd, som findes i vores billedunivers, som stræber og slides mellem forskellige verdener. Anne Maria og jeg er kunstnere, der jagter naturen, og gennem vores sansede erfaringer fortæller vi om liv og død. De erfaringer arbejder vi med i maleri, i skulptur og installation, for at fortælle om tilværelsens kompleksitet. Fortælle, at mikrokosmos er et spejl af makrokosmos.